Hej. Virkelig en lækker Lollys jakke. Foret er sådan ret tyk, vil jeg sige. Det er sådan en, altså, den, der er noget varme i den. Så er der knapper hernede, så man også kan bevæge sig lidt i den. Og bagpå, der er den helt hernede. Og den er super cool. Et par dybe lommer her, og så er der lynlåslomme. Også her fortil og heroppe, og så med det her tern på os. Og lynlås hele vejen. 1,64 høj er jeg, og den går dertil, ja, næsten faktisk, ja, under midten af skinnebenen, vil jeg sige. Og jeg er i størrelse small her, så sådan rigtig, lidt oversized og sådan virkelig lækker. Og jo også sådan, så man lige kan have en strik indunder, hvis man synes det. Så flot.